Ja. Heute habe ich, oder? Ja, ich habe gerade. Super. Kein Problem. Hol, hol, klar! Oh. Kommt! Kommt! Der er en del inde i skoven derhenne. Thank you.
du se nogen? Ja, jeg kan høre skud der noget frem. Okay. Ja, man kan ikke se dem. De er inde i træerne. For helvede! Nej, jeg kan ikke se en skid, nej. Jeg har nakket en 2-3 stykker, der var inde i midten herinde. Hvis det er, så kan du nogenlunde se ind igennem træerne her. Altså over i over på høje træer derovre. Ja. Hvis nu jeg skyder derhen og prøver på at aflede dem. Hvis nu jeg prøver at skyde derhen og prøver på at aflede dem, så prøver du at rykke frem. Han er ramt! Jeg venter, jeg kan se flere. Der er stadigvæk flere inde i træerne. Der er en derinde endnu, tror jeg. Jeg tog en herovre. Gjorde du? Hvad? Okay. Jeg tror, at der er flere derovre. Jamen, der er en del herovre.
Kan I se nogen? Han er nede. Fik ham. Ja, jeg fik en i hvert fald der. Men de kan sagtens være flere. Spil slut! Lidt mere gang i den her gang, end der var sidste gang. Ja, det synes jeg også. Det værste er, at jeg var kommet så tæt op på dem.